minutter. laver man en creeper. Jeg ser ikke sådan ud, jo. Du har 3 minutter. Det var mere stil i det i hvert fald. Det var i hvert fald sådan noget her i hjørnet, så det var... Det var sådan noget... Det var Det var... Man skal jo prøve det, man skal jo lande sig med proletariet, ikke? Hej. Så slukker lyset. Hej. I er bare så væk. Jeg skal lige have billeder af begge to. Velkommen til dokumentar Stiv Amager, dreng. Stiv grønner på los. Ginger på stoffer. Der var sjov hver sekund i den her, mand. Det er så fedt. Jonas, pølse. Kaniner. Kaniner. Øj, gardiner. Kaniner. Så kan han ikke. Jones, alvorligt. Hvor var han flisen, mand? Der er ikke tøj. Hvad sker der? Bange du godt ham der? Aner det ikke. Hvad var det? Det var fordi de åbenbart løfter op i hendes Hvad var det, du sagde, før jeg skulle gøre? Prøv lige at se det igen. Det var fordi de åbenbart løfter op i hendes kjole og gav hende klædesbørn. Så begynder han at sidde. Hvem gjorde de? Det var dem. Sådan. Nå. Så begynder han bare sådan. Hvad var det, du sagde, jeg skulle gøre før? Ja. Så er du godt. Ja. Jeg aner det ikke. Det var bare sådan rigtigt. Du har 3 minutter. Fuck, den er svær at tænde. Joe. Den kommune. Din fucking cunt. Ej, men det sjoveste var bare... Jones lavede den der stive bums, der kom over til bordet igen. Der var slet ikke noget mand over den. Ja, det der, hvor du kommer over til bordet og henter vodka. Alt det tøj af. Sådan meget, meget dybt. Det var bare... Og det, Det var lige noget drikke. ja. Ja, der var ikke stemme. Han har taget noget forkert, men han er desperat. Det var sådan... Men jeg kan ikke være særlig hardcore. Det var han det. Det er sygt. Han havde sådan de 3 meter høje. Så der kommer den Nu skal jeg nu til bilerne, som jo selvfølgelig ikke bare lige er på en bar. Jones. Hey, jeg går bare under mad. Han må godt nok være en af de mest grinagtige personer, man overhovedet nogensinde kan møde. Det var den der type, sådan 3 meter høje, stiv hvid så kommer han ind til. Nej, vi var sådan, det kan man bare ikke tage seriøst. Tag mig seriøst. Ja, totalt gør jeg det her. Så skal du forstå, hvad du siger. Balls on, balls. Nej, det er bare off der. Det er fedt. Balls on? No balls on, balls... Nej, det er bare balls off. Hvad var det, du sagde, jeg skulle gøre før? Ja. Jones? Velkommen til Jones Camp. Jones. Velkommen til Jones Camp. Giv mig en sodavand. Okay. Hey, tag det med sport. Så går det bare stærkt. Og jeg tror, jeg stopper den her. Det